I dag med hits fra 1990. Dit ugentlige nostalgitrip i Radio Køge Retro med Lars Dahlstrøm. I dag med hits fra 1990. Jeg skulle nok lige læse det igen. Vi er lige ved at speak. I skal lige være stille her. Det her det er til Radio Køge. Det er liners, imaging, det er jingler. Det er med masser af fart på. Og lige nu skal vi forestille os, at der lige har været nyheder. Og så kommer vi bare, så blæser vi igen bagefter. Hvem er hende den skøre? Det er Pernille. Hun må ikke sige noget. Hun har fået mundkurve på. Den er usynlig, men den er der. Bliv underholdt til en ny dag med Martin. Bliv underholdt til en ny dag med Martin. Nyd den bedste musik non-stop til arbejdsdagen. Kom godt med til Fyraften med Lars. Og hør de største danske hits hver aften med René. Velkommen til Radio Køge. Tak. Nå. Det var ikke for dig. Det er for meget det her. Prøv at tage den. Fra toppen. Bliv underholdt til en ny dag med Martin. Bliv underholdt til en ny... Bliv underholdt til en ny dag med Martin. Bliv underholdt til en ny dag med Martin. Nyd den bedste musik non-stop til arbejdsdagen. Nyd den bedste musik non-stop til arbejdsdagen. Kom godt med til Fyraften med Lars. Kom godt med til Fyraften med Lars. Og hør de største danske hits hver aften med René. Og hør de største danske hits hver aften med René. Velkommen til Radio Køge. Velkommen til Radio Køge. Så skal du trække vejret dybt, Rosette. Kom herover til mig. Så skal du trække vejret dybt. Træk vejret dybt. Slap af, Pernille. For fanden. Slap af. Træk vejret. Kan du holde lidt længere ned? Ja, det kan jeg godt. Det er for meget. Få en blid morgen med god musik. Få en blid morgen med god musik. Hør ugens weekendgæster om formiddagen og smag på weekenden med Rolf. Velkommen til midt... Hold kæft. Det er ikke et signal, jeg har lyst til at sende. Nej, det er bare... Undskyld. Ja. Velkommen til Midt, Øst og Sydsjællands bedste weekend mix. Velkommen til Midt, Øst og Sydsjællands bedste weekend mix. Radio Køge, Radio Køge, Radio Køge.